Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan I kører MVP på everpvp.dk. Det I skal gøre, det er, at I går ind på everpvp.dk hjemmeside, der vil være link til den ned i beskrivelsen. Og når I kommer ind på den her side, så skal I simpelthen bare gå ind på den her shop heroppe. Når I så har trykket på den, så kommer I så ind på den her side her, hvor at hvor I kan se en masse ting. Der er en lille kolonne her, hvor der står for mest for dine penge, og det er så den MVP, hvor I får mest for jeres penge, hvis I køber den. Men det I skal gøre for at blive MVP, det er simpelthen at gå ind på MVP heroppe i toppen. Så kommer I ind på den her side, der bliver I nødt til at skrive jeres in-game navn. Og der skriver jeg så bare Junix Gaming, for det er det, jeg hedder in-game. Trykker I fortsæt, og så kan I komme ind her, så ser I fordelene. Kommer snart, og så kommer I herned, der er to forskellige MVP'er. Der er en MVP i en måned, og der er en i tre måneder. Den i en måned, den koster 40 kroner, den i tre måneder koster 100 kroner. Lad os for eksempel tage den her til en måned. I siger køb, og så siger I læg i kurv. Så kommer I herind, hvor at I skal udfylde en masse ting. Det første, I skal udfylde, det er simpelthen den her kuponkode, hvis I har en. Det er ikke sikkert, I har en. Så lad os nu tage den, hvis I ikke har en. Så så går I videre hernede. Der står PayPal eller Payment Wall. Og så kan I så vælge, hvad I nu har af det. Lad os sige, at vi tager PayPal. Jeg accepterer. Og så siger I så, køb nu. Okay, nu kommer I så simpelthen ind på den her side her, hvor I først og fremmest så kan I se, hvad I har købt, og hvad I alt skal betale. I kommer så ind på den her side, hvor I skal udfylde alle tingene, som adresse, fornavn, efternavn, kortnummer, udløbsdato på kortnummer, kontaktoplysninger som telefon og e-mail og sådan nogle ting. Og efter I har gjort det, så trykker I simpelthen bare på betal. Nu har jeg selvfølgelig ikke tænkt mig at udfylde det her, fordi jeg har ikke tænkt mig at købe det. Men efter I har trykket på betal, så er det simpelthen gennemført købet, og så er I simpelthen MVP på everpvp. Så det er rigtig, rigtig nemt. Det var simpelthen min lille guide til, hvordan I køber MVP inde på everpvp.dk. Hvis I har andre spørgsmål, eller gerne vil vide lidt mere om det her, hvis I stadig er lidt i tvivl, så er I mere end velkommen til at skrive ind til everpvp staff med, eller I kan gå ind på everpvp, altså selve serveren, og så kan I spørge, hvis der er nogen admins online, eller I kan selvfølgelig også skrive en kommentar, og så skal jeg nok prøve at svare så godt jeg kan. Men som sagt, tak fordi at I har set med i den her video. Hej hej.